Hej, jeg hedder Josefine Johansen, og her er alt, hvad du burde vide om mig på 60 sekunder. Favorit TV, TV2 News eller Keeping Up with the Kardashians? TV2 News. Hvad hører du lørdag aften? Beyoncé eller Radio? Blanding. Yndlingsferiedestination, Sharm el-Sheikh eller Nepal? Nepal. Sportshelt, Michael Phelps eller Brian Laudrup? Phelps. Hvor vil du helst være? Northside eller Roskilde Festival? Roskilde. Hvad er den bedste festivaldrink? Mojito eller lunken pilsner? Pilsner. Hvad læser du? Jussi Adler-Olsen eller Puk Damsgaard? Damsgaard. Hvad er din favoritinstruktør? Christopher Nolan eller Hitchcock? Christopher Nolan. Hvem så du helst på Roskilde? Coldplay eller Beatles? The Beatles. Hvilken er den sejeste superhelt? Batman eller Superman? Batman. Hvad læser du helst? Politikken eller BuzzFeed? Politikken. Skal Justin Bieber til København? Ja.